haft besøg af en 10. klasse fra Forberejdens Efterskole, som ville fortælle os lidt om fastfood. Og de startede med at fortælle os om noget McDonald's mad, og om hvor usundt det egentlig er for din krop at spise for meget McDonald's mad. Og bagefter fik de os til at hoppe og bevæge os, fordi vi skulle finde ud af, hvor meget man egentlig skulle bevæge sig for at forbrænde sukker og fedt. Det var godt nok hårdt og overraskende meget. Og bagefter det, der fortalte de os så lidt om, hvordan man så kunne spise sundt i stedet for. De lærte os en hel masse, og de var helt vildt søde, så det var godt. Nu har jeg endelig forstået det med sundhed.